Færs! Jeg holdt kæft, det er sjovt det der fucking... Jeg slukker min kop nu, jeg mener det. Hvorfor? Ja, fordi jeg fucking ikke gider at høre på det der. Det er lige inden din nar. Joe, du kan jo ikke skrive noget til ham. Du er den eneste, der Han svarer mig ikke. Han svarer mig ikke, den der idiot. Hvad? Hvad er dit pass til Team Weaver? Kan jeg ikke huske. Kan han ikke? Ej. Hvem spørger om det der? Så kan du ikke fikse det. Hvem spørger om det? Sæt dem. Pass, det... Fix den der fucking spam, og jeg mener det kraftedeme, men det er fucking irriterende. Vi ses, jeg slukker min kommen næste gang, der er en, der skriver, jeg mener det kraftedeme, men jeg gider ikke høre på det lort. Jeg skal sige. Sæt dem.